Goddag, mit navn er Thomas, og jeg er vært for forsøg for sjov. Og i dag skal det handle om skuespillertricks og alle de der sjove ting, som man kan lave i sin bagdel. Og jeg har en ekspert med, som er rigtig god til det, og han hedder Claus. Jeg kommer sætte den op. Og vi skal lave skuespillertricks i dag. Vi starter lige med en slow motion. Ja, det var meget godt, det der godt. Vise. Prøver lige lidt hurtigere, ikke også, Claus? Det tror jeg godt, han kan se. Så. Og så lige en til. Okay, og så tager vi en lidt, ja, en lidt hurtigere. Claus, er du okay? Er du okay? Ramte dit øre? Hvor ramte det henne? Vi har lige fået en teknisk fejl fra studiet. Hvis I så og ventede bare 10 minutter, så klarer vi den nok. Farvel.